Jeg hedder Sune, jeg læser informationsvidenskab, og jeg er i praktik her i Talerøret, fordi at jeg her har mulighed for at have meget indflydelse, få lov til at tage meget ansvar, og har mulighed for at strukturere min proces i at være i praktik her i utrolig høj grad. Ja, og jeg hedder Mads, og jeg læser litteraturhistorie, og jeg vil sige primært så valgte jeg praktikpladsen her, fordi at der var et rigtig godt projekt, hvor jeg kunne få lov til at udfolde min kreative side, og jeg er i gang med at skrive om brugen af virkemidler i oplæg i forhold til den bog, vi er i gang med at skrive. Jeg sidder og prøver at planlægge i forhold til, at vi lige har fået tilknyttet en grafiker. Så vi skal have planlagt helt ned til detaljen præcis, hvad hun skal have lavet, hvornår hun skal have lavet tingene færdigt, inden for hvilken tidsramme det skal nås, og hvordan det spiller sammen med de tekster, som Mads han skriver. Det fedeste ved at arbejde her i Talerøret, jamen det er, at vi har en meget høj grad af frihed. Vi har mulighed for at definere, hvordan vi vil gøre tingene. Der bliver ikke lagt så stor vægt på, hvor meget tid vi er her, altså et kvantitativt begreb, men der bliver derimod lagt vægt på, at vi laver noget, der er ordentligt, noget, der fungerer, noget, der er rigtigt, noget, der giver mening. Så vi har lov til at fokusere på kvalitet, hvilket er rigtig stort for os. Ja, altså den frihed, som vi får her, den der kun bliver givet her, og dermed så er det eneste sted, vi kan lave den bog, som vi gør. Det er et sted som Talerøret.